for de 6. Og ja, og så er det Peter Føls, han skal tage 10 shots og 8 senere nu. Fint må starte. Senere, ikke også? Så må du drikke noget. Han starter med Jærmeister. Ja, Meister. Belita, kom så Peter. Oj. Hvad så? Det var en. Peter! Hej Solvej, kom så. Peter bundeshots, kan Peter bundeshots. Kan Peter bundeshots. Det var sodavand, det var cola det der. Peter bundeshots. Kan Peter bundeshots. Peter. Og det er kun 10 han får. Kom Peter. Gruppen presser godt. Kom nu Peter. Ja, Solvand. For helvede, vi skal jo ikke synge lige så lang tid, som det tager dig at bunde. Kan Peter bundeshots. Hey! Hey! Du er ikke bundet. Så er det bil. Kom nu i gang med det cola. Seriøst Peter. Jo, det er cola. Du har meget en mærkelig smag i munden alt det andet. Tror jeg. Det er så den her fantastiske Sunrise vodka med Det er bare sodavand. blood orange. Bud! Det er rød sodavand, Peter. Hvad så, Peter? Rød sodavand. Tænk rød sodavand. Tænk på de 8 shots, du får senere, så er det rent. Vi søger ved at nu at give sodavand. Den er jeg. Den får rent senere, ikke også? Ja, og så tager jeg så sit næste chokiol. For rent sodavand. Det er bare cola, Peter. Det er cola. Det er god cola. Skal ikke lukke til det. Skal ikke lukke til det. Det var lidt synd, at jeg ikke kan lide det. Det er min yndligste, den der. Du skal ikke brække dig. Ikke nu. Du skal lige følge anden, Peter. Cola er ikke alt, for det brød om åbenbart. Så hent det hjælper pludselig. Det er godt. Det smager værst først, Peter, og så tager det det sidste. Peter, du gjorde noget, der var langt værre i lørdag. Nej, resten er jo rent, det der. Jo. Roligt, Peter, kom ikke med sodavand på bordet. Peter, jeg troede heller, at det var der med at drikke shots. Du skal drikke Det får du at vide, når du har bundet de sidste. Drik. Der er kun 3 tilbage, Peter. Det er din fars, og så er der gajol, og så er der Jærmeister. Du får lidt. Der er lidt værd. Ikke engang 18. Du skal træne op til de 8 shots, du får senere med ren Jærmeister og gajol. Du nyder det. Det kan man sige efter Peter. Kom så, Peter. Vi tager en skål i Asti bagefter. Jeg drak det hele. Meget hurtigt. Det er kun 10 shots, Peter. Du får senere med ren alkohol. Så lidt ranglet ligesom mig. Ja, det følger rigtigt. Det er sådan lidt. Så bliver man altså lidt mere Kan fuld. Peter, bundeshots. Kan Peter, bundeshots. Det er faktisk rigtigt nok. Det har taget dig 3 minutter snart. Jeg tror, jeg har gjort sidst. 2,53, 2,54, 2,55. Det tager bare 10 sekunder på den der. Du er ikke bundet. Du har ikke bundet endnu. Ikke smag på det, ikke smag på det. Bare ned med det. Bare lidt ned. Du ved, om du siger bundet i følelse. Så er det din fars tur. Ja. Værsgo. Din fars gode opladning med alt det gin og sådan lidt af hvert, jo. Kan du holde den, Peter? Hvad er der galt? Er du Det skal han. Jeg skulle nok ikke spise så meget. Han kan spise igen bagefter. Jeg skal ikke spise meget, når du drikker så meget. Som sagt. Bare roligt, for 8 gode senere, hvor der ikke er solvand, så det kan... Så må se i lørdag, så Sådan er det holdt 18 også, Peter. Hvordan har du det i hovedet? Du har det godt i hovedet i morgen, tror jeg. Eller i håret. Nej, det er også efter en 18-års fødselsdag, så er det okay. Ja, kom så. Slap af. Nej, det kan du ikke. Det er din fars, den der, kom så. Ikke slap af i morgen. Det er også lige meget. I morgen skal du drikke videre, jo. Du skal til Roskilde, og det er fedt. Du skal varme op til Roskilde, kom så. og skal vi ikke regne med, at du kan tage de sidste 2 på 10 sekunder. 1, 2, 3, Nu! 4. 1, 2, 3, 4, Det smager godt. 5, 6, Nej. En tilbage. 7, En mere. En mere. 8, 9. 4 sekunder, skynd dig nu! Han er 1 sekund, han er 1 sekund tilbage nu. Det tager snart 4,5 minut. Peter, kom nu og tage det sammen. Peter. Jeg tager ham 4 minutter og 20 sekunder. Det var jeg meget svindet med det. Fra Jærmeister til hovedet så. 4 minutter og 4